Så er det mig igen. Jeg er lige ved at vaske lidt op. Den er 10 minutter i et. Så der er lang dag tilbage nu. Jeg bliver nødt til at begynde at vaske tøj med badekar igen, fordi på den måde mine underbukser er forsvundet. Jeg ved ikke, hvor mine undertøj er henne. Men de er... kan ikke finde dem. Jeg havde en masse undertøj og sådan noget. Så noget ligger der, men det er sådan nogle, der er lidt huller i. Nej, det er noget, jeg har taget til side, det her, fordi der er huller i kanterne. Det er selvfølgelig noget af det, der ligger her selvfølgelig også. Men jeg havde altså nærmest 20-30 på underbukser. Nej, det er noget, jeg tager til side, som det er sådan her. Der er huller i alt muligt. Og jeg kan ikke lige sådan nogle hvide, jeg skal ikke have hvidt undertøj. Noget er for stort, fordi jeg har jo tabt mig. Så for eksempel de der taget til side, fordi de er hvide. Jeg skal ikke have hvidt undertøj noget. Det der, jeg ved ikke, hvorfor lige de har taget sat til side, de her. Det er nok, fordi de er så løse i elastikken, de glider sådan helt ned. Det er nok de her, de glider sådan helt ned, tror jeg. Og de her er der så... Ja, det med, at der er huller i skridtet der. Og den her elastikken i stykker, man skal blive nødt til at gå med dem alligevel så. De er altså væk med underbukser på en eller anden måde. Der er kun de der, og så er der det, der ligger, og så er der kun nye her. Så er der nogle nye, jeg har. Jeg havde en ordentlig stak af alt muligt andet. Det er kun sokker, der her. Det er så nogle nye nogle her. Jeg må tage en pakke. Nu er jeg jo ved at vaske den, så lige. Jeg har heldigvis, jeg fik min mor til at købe på nye, ellers havde jeg så ikke haft nogen. Så. Yes, men det er ikke det, vi laver lige nu. Skal vi vaske op. Nej, i morgen kommer min førtidspension, så det kunne meget godt at få vasket op også, hvorfor kan jeg ikke lukke den nu? Så lige starter på en frisk, få vasket op og få betalt regningerne torsdag. Så. Skal lige huske at skal købe noget vaskepulver. Så lad lige, det skal være i bløden 2 timers tid. Nej, vi lige vaske lidt op, så jeg kan optage alt, hvad jeg laver. I lejlighed, det gør jeg så heller ikke. Men der sker ikke så meget mit liv nu, så det der sker nu her. Jeg skal jo ikke nogen steder hen, og jeg skal ikke møde nogen, og jeg har ikke penge til noget, jeg kan ikke rejse og så. Så hvad der sker i mit liv, det er sådan lige sådan her i lejlighed, når jeg går og vasker op og laver mad og tager til Lidl og går en tur så. Jeg har så ikke gået en tur i mange måneder desværre. Og så nærmest et halvt år siden, jeg har gået tur. Så jeg går op. Jeg har tabt mig lidt mere, så gå tur og spise noget mere mad. Jeg skal lige at vaske lidt op her. Jeg er faktisk ved at være træt nu, fordi jeg har været oppe siden, at jeg var oppe først 7:15 eller så. Klokken, den er engang et, men jeg har ikke gjort mange dage, og ikke sovet nok, fordi jeg laver ikke det der video, og de har mange tusind videoer, jeg går og laver. Så, men det kunne jeg også bare stoppe med. Jeg har ikke noget, der sker, så gør det jo, så er der ikke så mange, der kigger på det. Men så stopper mit video, så stopper med mit video, og jamen, så laver jeg jo ikke, så ved jeg ikke, hvad jeg skal lave.
Altså, jeg har jo, som jeg så stopper med at lave video til nu, fordi jeg har jo stadig en gæld. Mit liv er jo stadig sammen med mit online-lån og gæld og sådan. Det vil jo være sådan en tid, så måske der er ikke en forskel på, om jeg stopper eller hvad jeg gør. Hvis nu er de der bestik, de har ligget her en hel måned, men jeg synes, at vi skal få dem vasket op. De har ligget her en hel måned her. Ude her. Lad os få dem væk, så ikke skal være der hele næste måned også. Så sæt bare lige her, den skylle det tøj, og så sæt det over igen i bløde 2 timer, så lige skylle det 2 gange og vide det, så det lige hænges op. Der er ikke så meget af det, men jeg ved ikke, hvad der er sket, og min t-shirt og bløde er godt blevet hentet. Så. Jeg har smidt nogle af de der underbukser, der er gået stykker, jeg har også smidt nogle af dem ud. På underbukser, så jeg havde 30 par, og så på et år siden, jeg ved ikke, hvor de er henne. Så må jeg forsøge at købe noget mere undertøj på et tidspunkt. Jeg har lige købt 10 par et andet sted. Så, men jeg skal også købe brugt computer og sådan. Så jeg vil have en ny brugt computer. Så 700 en underbukser. Yes, jeg er så lidt træt i dag. Det var bare lige for at lave et eller andet video, fordi der kommer det der ikke det der video, der kommer det hvad der sker i mit liv i det her lige nu. Jeg har ikke været ude mange måneder, rigtig nogen steder. Eller mange år, det er ikke mange, det er mange år. Jo. Det er 5 år siden, jeg har været i København. Jo. 5,5 år siden. Og sidst jeg var fuld, jeg tror, jeg tog en taxa ind til København, så jeg kan ikke huske det. Det er jo 5,5 år siden. Yes, jeg tror bare, jeg stopper videoen. Jeg skal lige ordne. Det tager lang tid for mig, fordi jeg skal alt det der. Det tager mig 10 minutter endnu, det her.